Ja, hej. Nu vil jeg synge drømmekvadet om Olav Ostesson. Et gammelt norsk stavrim, samlet og optegnet af den norske digterpræst Landstad og udgivet i 1853 i Norske Folkeviser. Alle optegnelser stammer fra Telemarken, hvor han gik rundt og ledte efter folk, som stadig kunne huske og synge gamle folkeviser for ham. Og han var så heldig at møde denne en dame, som så kunne huske det, som jeg synger nu. Jeg synger 52 vers. Der har været mange flere, men man mener, at de er gået tabt. Selve digtet, det handler så om Olav Ostesson, som lægger sig ned i juleaften og falder i en trancelignende tilstand, som varer i 12 nætter, de 12 hellige nætter, hvor han begiver sig ud på en kosmisk vandring gennem dyrekredsen, en slags oversanselig ud af kroppen oplevelse, kan man kalde det. Og hvor han så vågner op på den 13. dag, Helligtrekongersdag, Trettondagen på svensk. Og så sadler han sin hest og rider til kirken for at fortælle folk, hvad han har oplevet. Han går ikke ind i kirken, men stiller sig i døråbningen. Præst står oppe ved alteret og læser teksterne lange. Men Olav stiller sig i døråbningen, fordi det, han har at fortælle, det er ikke noget, der er formidlet gennem kirkens dogmatiske lære, men det er hans eget møde i ånden med Kristus. Der er fire melodier, fire rytmer og fire omkvæd. Og alle sammen hele tiden holder det sig meget tæt til det, der egentlig sker i handlingen. Først har vi så den første melodi. Det er her, nu skal Olav fortælle, og siger, nu siger han, nu skal I bare høre. Og det foregår i trokæen. Langkort, langkort. Episk fortælleform. Så kommer vi over til anden melodi. Det er jampen. Den hedder kort lang, kort lang, kort lang, kort lang. Her kommer vi så ind i en mere bevæget rytme, følelsesmæssigt. For nu skal Olav fortælle om alle sine lidelser, hvor han er meget stærkt emotionelt påvirket. Tredje melodi, det er spandæl. Og her kommer han så til paradiset. Og spandæl, den forløber i lang, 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 rolig, værdig, højtidelig rytme, hvor han bliver båret af stærke kræfter. Men det er jo kræfter, som han selv skal mobilisere, i det han jo skal opretholde en høj bevidsthed, som er nødvendig, hvis man skal skue ind i paradiset. Men han skal jo ikke blive i paradiset, så nu kommer vi over til den fjerde melodi. Nu skal han tilbage til jorden igen. Og det foregår i daktyl, daktylos. Lang, kort, kort, lang, kort, kort, lang, kort, kort. Det skal symbolisere hestens galop, hvor han nu er på vej tilbage til jorden. Der er 52 vers, og jeg synger dem på dansk. For den er jo naturlig nok på norsk.
Altså, denne sang, der er jo rigtig meget tekst, hvilket jo er en stærk udfordring rent klangligt set. Fordi man jo hele tiden skal tilgodese sprog og klang, så den ene ikke får overvægt i forhold til den anden. Og det gør jeg på den måde, at jeg prøver på at adskille klang og sprog, i det jeg prøver på at holde klangen i bagrummet, og sproget, det sætter jeg ud foran mig. Jeg håber, I får god fornøjelse. Vil du mig lyde, jeg kvæler kun, om den raske stof svender, alt om han Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Og det var Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Han lægger sig ned på juleaften, så steg en søvn han fik. Vågnede ej foran trættende dagen, da folket til kirken gik. Og det var Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Han lægger sig ned på juleaften, nu har han sovet så længe. Vågnede ej for en trættende dagen, da fuglene slog deres vinge. Og det var Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Han vågnede ej fra en trættende dagen, da solen rundt i så sejlede han sin raske hest. Han ville til kirken ride, og det var Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Præsten står altid, og læser teksterne lange. Olav sidder i kirkedør, og siger drømmene mange. Og det var Olav Ostesson, som havde sovet så længe. Gamle mænd og unge, de gav der på ogt, indtil Olav Ostesson,
an heller Träumemünde sagt, O Diva, o